Kære soldater, kære familier, kære pårørende. Tak for jeres indsats i 2025, hvor I har ydet et afgørende bidrag til, at Danmark har kunne løse sin nationale forpligtelse og kunne passe på sig selv. Vi står i den mest kritiske sikkerhedspolitiske situation, Danmark har stået i mange år. Danmark er ufrivilligt blevet en del af en hybridkrig, og vi er under daglige hybride angreb mod det ene og den anden sektor. For at vi kan stå imod det, så er det vigtigt, at vi hver især kan løse vores opgave. Der er tydelige politiske krav til os, og så er der en tydelig politisk tillid til, at vi rent faktisk kan løse opgaven. Og det kan vi. Det har vi vist i 2025, hvor vi både har bidraget med værtsnationsstøtte og bevogtning af allierede enheder på havnen i Esbjerg, på havnen i Aalborg og andre steder i landet. Vi har vist det i forbindelse med øvelser, hvor vi har været med sammen med andre nationer, andre dele af forsvaret. Så vi har vist, at det kan vi godt, men vi er samtidig også i en situation, hvor forsvarschefen har sagt i februar, at vi er nødt til at styrke kampkraften, vi er nødt til at blive dygtigere, og vi skal gøre det hurtigt. Vi har 2 år. Det er det, som Forsvarets Efterretningstjeneste vurdering giver os. Så det gør vi, og derfor har vi iværksat Operation Tyre. Og Operation Tyre består af 3 spor. Den består af et spor, der hedder Operation Rammevilkår, som handler om at give jer endnu bedre forudsætninger for at kunne uddanne jer, endnu bedre forudsætninger for at kunne løse opgaverne, og det gør vi med noget af alt det materiel og de ressourcer, som vi er blevet tildelt politisk. Vi iværksætter en operation, der hedder Operation Styrkegenerering, som handler om at blive flere, så vi er flere, der kan løse opgaven, så vi er flere, der kan deles om opgaven, og som vi er flere, hvor vi kan bringe rigtig mange kompetencer i spil. Og endelig så er der aktiveringsøvelse Blåtand, hvor vi fra 1. til 4. oktober i 2026 vil gå på gaden med hele regionens mere end 6.500 frivillige, ude i jeres egne områder, ude i de steder, hvor I skal kæmpe og forsvare de interesser, der er derude, og hvor vi skal støtte samfundets øvrige beredskabsmyndigheder i imødegåelsen af de hybride angreb, vi bliver udsat for. Så kære soldater, pårørende og familie, og ikke mindst også kære virksomheder, der giver jeres medarbejdere fri eller hjælper dem med at planlægge frihed. Tak for jeres indsats gennem 2025. Jeg har brug for al jeres hjælp og støtte her i 2026, således at vi kan leve op til forsvarschefens krav om styrke kampkraft inden for 2 år. Det er det, vi vil. Det er opgaven. Glædelig jul. Godt nytår.